Sådan kan man også altid starte en video med at se pæn ud, høre Gigi, Jojo, Lala eller noget musik. Man kan altid starte en video på den måde. Fuck. Pillet. Ja. Videoen her skal bare sådan være en lille infovideo, hvorfor jeg ikke lavede nogen video her på i går eller sådan noget. Jeg skulle rigtig lave en video i går med en pige, som jeg kan ikke huske, hvad hun hed. Et eller andet med R. Men den der pige så her, hun skulle overtage en video, kan man godt sige. Så ja, så skulle hun bare, men wow, 45 sekunder allerede. Nu 45 sekunder. Godt. Men den her video vil bare sådan være, at jeg vil fortælle sådan, her for tiden gider jeg ikke lave så mange videoer. Jeg vil gerne være lidt gladere i det, sådan. Jeg venter til i overmorgen, at jeg får GTA A, så vil jeg tænke mig at starte en let's play med GTA A. Eller bare sådan nogle små videoer med det. Men det er bare det, jeg vil sige, jeg stopper min kanal, indtil jeg sådan finder ud af noget, altså holder pause med kanalen, indtil jeg finder ud af noget, jeg gerne vil, og jeg gerne vil sådan fortælle, uddybe lidt agtigt med kanalen, så det var bare den her video.